Christian, 24-24, er du tilfreds? Nej, ikke tilfreds, når vi ikke vinder. Sådan er det jo i udgangspunktet, også fordi vi har chancen. Til sidst, som kampen udformer sig, det er ikke bare det sidste strafkast, jeg tænker på. Jeg tænker også, at vi foran med to og har fint styr på tingene i en afgørende moment af kampen. Men det er jo marginalerne på godt og ondt, og det blev jo lige lovligt spændende til sidst. Men bundlinjen er, at vi fik uafgjort, og det gør sådan set forhåbentlig bare, at vi stadig bare, men vi skal slå Nykøbing hjemme her og få den finale, som vi har gået og drømt om, i forhold til at komme videre i systemet, altså til kvartfinalen. Hvad der bliver afgørende der til allersidst? Vi egentlig får en med to mål, og så ender det 24-24. Jamen det er jo marginaler. Altså det er jo eksempelvis, om vi scorer på et straffe, eller vi scorer på en anden, eller vi lige får lukket ned for Morikke til sidst. Jeg synes, de kommer lidt for hurtigt til deres scoring, og lige, altså det går frem og tilbage. Så vi kommer til at slide lidt hårdt i den ene ende, men får alligevel hul, som du siger, på plus to, men så er de for hurtigt til at gå ned og straffe os i den anden ende. Og der, det er sådan lidt, det er jo marginaler, altså det er som sagt håndbolden på godt og ondt. Og sådan er det bedste, fordi det er jo meget sjovt for tilskuerne at kigge på og tænke. Som du selv siger, så er I stadig med i forhold til den her kvartfinale. Motivationen, den er der endnu, kan jeg høre. Ja, men jeg synes også, at pigerne viser en moral. Altså, vi er jo efter i store dele af kampen, trods alt. Skal vi også huske at få gravet os op. Og det vidner om at vi har det rigtige stof inde bag i de mennesker, der er rundt og spiller her. Så på den måde, synes jeg også, der var nogen, der blomstrer op inden i augustesen. Spiller en fænomenal kamp i dag, og sådan Lindberg kommer ind på nuværende højre fløj lige på et tidspunkt og bidrager det. Ikke? Og så, men altså, ja, jeg synes, når vi lige får pulsen ned, så skal vi til at ruste os til næste kamp, og det er en ligakamp mod Ajax. Den her, den har ikke spillet os så meget længere væk på nogen måde i forhold til at nå en kvartfinale mod Vardar Skopje.